Det er armor nu. Det er meget dejligt. Ja, vi har 3 stykker. Oh, we are back again. Yes. De har pik. Det kan ikke sige. Nej, du har... Nå, du høster det. Ja, det er så vores lille fine kahytte, eller hylde, eller hylde, jeg mener celle. Der er lige joined en A-vagt i flunken. Og skal vi prøve at tage et smut ned i minen? Ja, kunne det ikke være meget dejligt? Og man har sådan et kit her, som jeg lige har glemt at vise. Det er kit tools. Okay. Nå ja. Så får du bare sådan en efficiency. Og noget mad. Jeg har taget 10 stykker. Jeg har taget 10 stykker kylling også. Ja. Men vi bor så meget til på Black Market, så det er dejligt. Ja, der skal i hvert fald ikke gå så meget. Jeg skal egentlig ramme dig. Nope. Det var derfor jeg knakkede dig, da jeg havde jernsvær og jerner over det hele. Øj! Ej, han står og dropper crap, man. Cobblestone kan man sælge så. Shit! Jeg var lige tæt på at falde ned i det der vand. Jeg har allerede fået 3 Se, hvis man bare går ned her, så finder du jern. Det er sygt. Der er så meget kul og jern i den her mine, at folk ikke engang gider at have det. Ja, hallo, og folkens, hvis I kommer ind på serveren, så må I meget gerne lade være med at campe os. Ja. Og det er virkelig irriterende. Ellers så kom jeg bare ud med jernoverflækker, altså. Ja, kan du huske det med, hvor de hentede, der var nogen som mig og rette flækket fra groft i går, så hentede de deres ven. Mm-hmm. Altså, jeg tror, de har i hvert fald hentet deres ven. Altså, det var det højst sandsynligt brug, og så kom der sådan en jernguy der. Wow, vi flækker ham hurtigt. Og sindssygt, jeg kom solo mand ud og tog ham. Og det ikke noget med det med jernarmor? Jo, jeg kom også til sidst. Ja, men seriøst. Hvor var det sjovt. Vi campede dem hele tiden. Vi flækkede seriøst det grin, mand. Og Ralle, man kan købe 3, det er meget dejligt også. Okay. Hvor mange lige nu, Ralle? Hvor mange penge har jeg? Ja. Jeg har 5.000. Jeg har 4.000. 5.000. Ja, altså det er en sygt god mine. Og så man kan finde wood hernede. Havde du 0 kroner, da du kom ud af altså, eller hvad? Men seriøst, man kan finde wood hernede. Det er faktisk ret easy. Efter wood. Så er det bare lige at gå herned. I går faldt jeg 12 stykker wood, eller var det 13? På ingen tid. Du skal bare mine lidt tilfældigt. Og så finder du det bare. Altså der er så mange år, som man skulle tro, man brugte x-ray så mange der. Okay, nu tager jeg det her hop. Hvad sker der? Jeg kan ikke gøre det. Nu går jeg bare rundt. Og der er vand nede i bunden af minen, så bare craft en spand. Du skal lige være nede i minen, så bare lige craft en spand. Og så kan du så få noget vand. I stedet for at gå ned og købe den på Black Market, som mig lige at skyde om. Ja, det lå så tæt på, at vi kunne ikke lade være. Og vi har faktisk også en shop tæt på os, så vi ligger lige i midten af det hele. Ja, jeg prøver lige at finde ud af, hvordan man kommer i bandeshop. Ja, det prøver du lige. Wow, der er meget wood her, mand. Jeg ved ikke engang, hvad vi skal bruge det til at craft sværd eller noget. Er vi drablige, vi går rundt og dræber alle her folk. Helt uskyldige folk går vi hen og hugger i, selvom vi ikke har noget på jer. Ja. Det er bare sådan, man er i C. Og de her Efficiency 2 pickaxe, de er meget gode, og dit kit kan du lave hver anden time. Og du har ikke engang doneret for at få det der kit. Det var ikke smart godt. Prøv at se, 6 stykker wood. Det er det, jeg siger, du får det hurtigt. Og der er jern over det hele. Du får easy en stack. Og kul, det skal du ikke bekymre dig om. Det får du. Så nemt.
Lige stykker, det er godt. Skal vi til at hoppe op i senden, Elias? Den der er nogle wheat, der er vokset. Ja, skal vi det? Jeg tror også, vi skal til at sige bye bye. Jo. Hvor er du henne? Jeg er lige nede i min, jeg skal lige op. Jeg kan se 6 stykker wood har jeg fået af at være dernede i 5 minutter cirka. Så det er så meget godt. Men husk ikke gå ud og slå på vagterne. De nakker er bare jailer. Er du på vej op i cellen? Ja. Det er jeg. Jeg er på vej op nu. Ja. Og så der har du solgt alt det der cobblestone, ikke? Prøv at se hvor meget wood vi har. Så nemt er det virkelig at skaffe. Altså Elias, prøv at se alt det wood vi har. Så er jo 47 wood. Altså 48. 48 Elias. Og vi har masser af jern. Måske skulle vi lave en anved og nok. Vi har masser af dirt og jernarmor og jern. Men det var så lige en lille rundvisningsvideo herfra. Så tror jeg, at vi bare vil sige mange tak, fordi I så med. Og så ses vi vel i næste afsnit af Link til Craft Prison. Og ja, så ses vi. Hej.